Hey YouTube, vi sidder lige her på skolen. Rolig. Ja. Vi har emneuge, røvsyg. Der kommer en video op senere i dag, hvor jeg nok vil lave lidt easy bartættertricks med under armen og over benet, eller under benet også. Fordi jeg keder mig lige lidt den her uge. Jeg venter på der ferie. Så Det er der på en dag. Der har vi fri. ja, fredag har vi fri, så Fordi vi skal ikke i skolen for. ja. Eller fordi vi skal sent. Nu skal vi lige lave en lille kort film med Thor Christian. Det er bare Thor. Ghostbusters. Ej, den lille kortfilm, det er med den her. Den er ikke, at den taber. Ja, og vi har lidt grinefilm, vi går med Thor. Seriøst, det er med at sige. Jeg har lov at jeg gider sige det, fordi jeg er en god ven. Ja. Så ses YouTube, fred, peace. Og det der, det er en bøsse, der sidder derhen. Cool ud.